Yes, god lørdag aften. Så er der en masse video, du uploader igen. Jeg er ude og gå ture og sælge flasker og sådan noget. Det tager så lang tid at sidde og rode på 3:15. God lørdag aften. Jeg vil sådan hoppe i seng nu. Spille Elite Dangerous. Ikke alt for langt, fordi jeg også gerne se Netflix. Jeg tænker på lige at riste noget brød, inden jeg lægger mig til at spille. Jeg har ikke mere pizza sådan noget. Det er min liste af videoer, jeg uploader. Så det er hukommelseskort, det skal i den der. Jeg lige prop den i der, så husker jeg. Jeg fik jo købt nogle nye hukommelseskort. Jeg mangler flere nu, jeg mangler nogle store nogle. På 256 GB til sådan en her. Også 128 GB til den her. 64 GB til den der. Der sidder et på 32 GB. Jeg tror det er max 64 til den her. Og 128 GB på den her. Den her kan tage 256, der kan altså optage video 12-13 timer. Jeg har siddet og regnet ud. Altså jeg vil kun, så havde sådan en stor forskellige powerbank med en ledning i lommen der. Vil jeg kun optage, for jeg tager stadig kl. 9, 8-9 formiddag hjemmefra, cykel ind til København. Hvad er København en lang dag? Og så kom hjem kl. 8-9 om aftenen, jamen så vil jeg kunne optage det hele ude i en kør. Hvis jeg havde sådan et 256 GB, altså vi gik rundt en hel dag i København. Vi må lave en video, der hedder min dag i København. Det vil så blive 50 dele, og så det bliver 60-70 dele. Så lad os lige riste noget. Der er også noget løbetøj. Så vil jeg lige lave en skive løbetøj, mens vi rister. Så, jeg kender ikke det der spil Elite Dangerous, kender jeg altså ikke særlig godt. Selvom jeg har spillet, så er det jo en lang pause nærmest 10 måneder eller sådan. Jeg synes, jeg havde noget ost. Det må jeg lige rundlægge på vand. Jo, det er lige her to. Det er til mit ravioli deluxe. Jeg har 80 kilo ost, jeg har gemt her. En plastikpose, det er ikke nok. Det er det der ravioli. Som jeg også har spist. Jeg skal lige have spist de der gulerøde løg først. Lad os lige spise løberstøj først. Når vi gør en ting ad gangen, så bliver jeg simpelthen forvirret. Kan vi spise, der er sådan en endeskive her. Så jeg har jo lavet min Ukraine-video, så nu vil jeg faktisk bare hoppe i seng. Spille det der Elite Dangerous. Jeg kommer til en space station, hvor jeg havde min lille samling af rumskib. Jeg har kun 4-5 stykker. Så når vi lige kigge på dem igen.
Der er masser af ting i spillet, jeg ikke ved, hvordan, jeg ved ikke, hvordan man miner. Jeg ved ikke, hvordan man miner, refiner og sælger og sådan. Men jeg har spillet det der EVE Online i mange år. Nu har jeg minet flere tusind timer, så jeg gider altså ikke at sidde og mine. Så jeg kan bare flyve rundt og hygge mig. Så det er så lørdag aften om lidt. Kom du lidt ud. Jeg har en banan, skal spise også. Der er popcorn. Jeg gider ikke at lave noget af det. Så det går nok med lang tid at få rest. Så. Skal lige skrue sin tand op. Det der saltede tahini, jeg godt kan lide. Gamle mor købte det, der er så 56% er fedt i. Så ældre dagen ved kassen i dag i Lidl. Hun skulle ikke have så lille pakke smør, der koster vist nærmest 30 kroner eller så. Det ville hun ikke have, så ville hun have pengene tilbage og skulle underskrive og alt muligt. Have penge tilbage for en pakke smør, der koster over 30 kroner eller så. Sådan en pakke lurpak. Yes. Men så skal jeg uploade den her også. Det var planen at lige spille det der Elite Dangerous på timer, men jeg er også ved at være træt nu. Så man kan lige prøve at gøre det. Men jeg kan lige have en god lørdag aften. Den har så 4, for lige smidt papir ud. Så der er stadigvæk video, der uploader, så lad os vi kan også bare spise, og så vaske af og sådan noget. Men vi vil lige nå 10 minutter. Vi kom godt igennem weekenden også.